Hej, velkommen til Hackamore School. I den her video vil jeg vise dig, hvordan jeg lærer hesten at stoppe og vende på min volte, når jeg lancerer den. Og for at kan træne det, så vil jeg helst ikke have alt for lang afstand ud til hesten, så vi beder Molly om at skride rundt om mig i sådan rimelig tæt på. Det, der er vigtigt for at få en god vending i første omgang, det er, at hun bare stopper dead og står helt bumstille. Hun skal ikke træde hverken den ene eller den anden vej, fordi det, jeg ønsker med min vending, det er, at det bliver en ren bagpartsvending, hvor hun træder hele vejen rundt, inden hun fortsætter i den anden retning, hvis hun skal det. Nogle gange vil jeg også have, at de bare vender og står stille og venter på, hvad de så skal. Afstanden her, den er perfekt. Det skal være sådan, at jeg kan bruge mig selv lidt som en barriere, og så samtidig har mulighed for at påvirke hende til at fortsætte sin vending rundt om mig. Så det jeg gør allerførst, det er, at jeg beder nu Molly om at stoppe. Wow. Wow. Og der trådte hun ud. Det vil jeg ikke have, så jeg beder hende om at gå frem igen. Wow. Der blev hun stået. Bytter hånd. Se, hun ved allerede, hvad hun skal. Og jeg driver på udvendig side af hende rundt og beder hende om at gå. Kom. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, som hvis I har set nogle af de andre videoer, eller du har set de andre videoer, at vi har jo trænet noget af det her. Nu viser jeg bare, hvordan jeg faktisk starter med at gøre det. Og jeg viser forudsætningen for, hvordan det bliver godt. Og så bygger man bare på efterfølgende, og så skal man egentlig bare bruge det. Men en ting, der er absolut hammernes nødvendig, det er, hvis hesten træder ud eller forlader det hovslag, som hun går i øjeblikket, skal hun ikke vendes, eller skal den ikke vendes. Det er vigtigt, at hesten står fuldstændig bumstille og venter på det næste. For det er jo ikke hver gang, man stopper, at man vil vende hesten. Og det kan man godt komme til at brokke med en gang imellem, hvis man kun stopper og vender. Og så ender man med en hest, der stopper og vender hver gang man stopper. Man ender med en hest, der går front ind imod en, og ingen af delene kan man reelt bruge til noget. Wow. Skifter hånd, stille og roligt. Trækker hendes hoved ind imod mig og begynder at påvirke den udvendige side af hende ved at ryste med bundet. Og det var faktisk en ret pæn vending. Og hun skrider bare frem. I øjeblikket der er jeg mest interesseret i, at hun lyster mit vendesignal. Jeg har også en kommando. Jeg siger simpelthen vende til hesten, når jeg beder den om at vende. Og det kommer. Grunden til, at jeg ikke gør så meget ud af det lige nu, det er det, der er lidt ulempen ved at stå og forklare til en video, at hvad det er, man laver. Det er, at jeg rent faktisk laver et lydtapet, som hesten ikke helt kan forholde sig til. Og derfor er jeg engang imellem nødt til at tie stille i en periode, og så komme med kommandoen, så hesten er klar over, at det er den, jeg snakker til. Wow. Og fordi hun står stille, så trækker jeg hende ind, påvirker hende udvendigt og vender hende. Det er meget vigtigt, at når jeg skifter tøjlehånd, det er min tøjlehånd den her, at jeg holder den nede ved siden af kroppen med det system, jeg bruger her. For hvis jeg tager den op og stritter den ud til siden, så spærrer jeg rent faktisk vejen for min hest. Det vil sige, hvis jeg gør sådan her, det er jo stopsignalet. Ikke? Og samtidig, så trækker jeg den ind, så er det også driveren nu, og så beder jeg hesten om at vende. Det vigtigste for mig nu, det er som sagt, at hun lyster de to signaler rigtig godt, og hun er afslappet, og hun går rundt omkring mig, og hun stopper, og hun står stille. Fordi det er det, jeg bygger al den videre træning på. Jeg prøver bare for skægs skyld at tage hende lidt længere væk, og man behøver som end kun at træne det her i skridt i rigtig lang tid. Igen så feeder jeg linjen, så vi har en bieffekt af det her også, det er, at hun lærer at søge efter release. Jeg stopper hende, og hun står pænt, så vender vi. Vende. Helt rundt. Se, der går jeg imod hende, for at få hende skubbet ud på hovslaget. Og det behøver jeg ikke at
gør altid. Altså man skal gerne derhen til, hvor det ikke er nødvendigt at gøre det. Men det drejer sig om, det er, at jeg fortæller hende, at hun skal vende hele vejen rundt. Det I lige så her, eller du så her, det var jo rent faktisk, at jeg har ikke bedt hende om at jogge. Så jeg laver de her vandrette bevægelser på torvet, og det betyder rent faktisk at tage det roligt og gå ned et skridt. Easy, gå, kom. Derimod, kom, gå. Derimod, hvis jeg løfter hånden og træder ind foran, det betyder stop. Wow. Sådan. Så prøver vi at se, hvordan hun vender den her vej. Wow. Og vende, kom. Se, hvor fint. Det var faktisk nær perfekt. Og det er det, vi går efter. Nu trækker jeg hende ind til mig igen. Sådan. Og det, jeg har gjort her, den måde, jeg har trænet på her, det er usædvanligt, at jeg vender en hest så mange gange i træk. Og på trods af det, så har hun ikke en eneste gang de sidste 4-5 gange trådt ud af stillingen. Og bare det, at hun bliver stående, og hun venter på signalet, det er jo rent faktisk det, der er en stor del af træningen. Det har hun klaret rigtig flot, så vi behøver ikke at arbejde med det lige nu. Hun bliver bedre og bedre, jo længere tid jeg arbejder med hende. Begynder at vil kunne vende fra trav og gå direkte i trav, og vil også på et tidspunkt kunne vende fra eller stoppe i galoppen selvfølgelig, og vende og galoppere den anden vej. Det tager vi senere. Tak for nu. Må du få rigtig mange gode hestetimer. Hej.